Hvordan blev du politiker, og hvordan vandt du, hvad for et parti du vil stille op for? Altså, jeg har altid været interesseret i politik, så længe jeg kan huske. Lige siden jeg var helt lille. Men der var det mere sådan noget med, at om de andre børn behandlede hinanden ordentligt, og var med i elevrådet, og kæmpede for, at vi skulle lærerne skulle tale pænt til eleven, og eleverne skulle have indflydelse. Min far siger, at jeg har været rødstoppet den dag, jeg kom ud. Så jeg har altid været interesseret i politik. Det der med, hvilket parti man skulle være medlem af. Altså, min familie er ikke inden for et bestemt parti, så jeg er ikke ligesom mange socialdemokrater, hvis familie er socialdemokrater. Så da jeg flyttede til Aarhus og fik det, der arbejdede jeg så i en gribar og mødte min veninde Maja, som faktisk bor herude i Hasselager. Og så besluttede vi, at vi ville ind og gøre en forskel og gå og blive aktive i politik. Og så gik vi i gang med at læse partiernes ideologi og partiprogram. Og blev enige om, at vi ville gå ned i DSU, som er Ungdomsorganisationen for Socialdemokratiet. Fordi det var der, vi syntes, at det lød mest af os. Og så blev jeg med i DSU, og nogle år efter blev jeg med i Socialdemokratiet. Og var med dem siden. Hvor mange år har du så været politiker? Ja. Altså, jeg har været aktiv i DSU siden 1992, og jeg tror, det var i slut 90'erne, der stillede jeg faktisk op til det daværende amtsråd, men der blev jeg ikke valgt ind, når jeg stillede op for DSU til amtsrådet. Hvad for et område er dit område som politiker? Jeg interesserer mig faktisk for mange ting. Der, hvor jeg tænker, at der er mit hovedområde, det er, hvordan vi som kommune og som politikere kan få en god og konstruktiv dialog med borgerne. Sådan så, at for eksempel I kan være med til at bidrage til, hvordan laver vi besparelser. Når vi nu skal lave besparelser, hvordan kan vi så gøre det ordentligt? Eller hvordan kan vi udvikle kommunen på den bedste måde? Så den måde, vi kommunikerer på mellem embedsmænd og forvaltning og borgere og politikere, det optager mig rigtig meget. Og så er jeg også meget interesseret i miljø, rent drikkevand og ordentligt rene føde, og at vi ikke skal smide for meget mad ud. Og så arbejder jeg jo Langærskolen, som er en skole for børn med autisme og ADHD. Så hele handicapområdet er også noget, som interesserer mig, for det har jeg jo arbejdet for det sidste. Altså, i hele mit arbejdsliv. Hvad synes du så om, at Elmetoften skal lukke? Jeg synes, det er ganske forfærdeligt, at vi bliver nødt til at spare så mange penge, at det går ud over nogle af dem, der har allermest brug for, at vi gør noget. Jeg tænker også, at rådmanden for sociale forhold, Hans Halvorsen, har gjort alt, hvad han kunne for at kigge på de besparelser og se på, hvor kan vi gøre det, sådan at færrest muligt bliver ramt. Men det er noget af det aller værste og allermest triste ved at være politiker. Det er ganske forfærdeligt. Men jeg tænker også, at jeg hellere vil være med til at bestemme, hvor det skal være, end at nogle andre bliver. Men hvorfor har I så for eksempel brugt så mange penge på at lave Aarhus om til dobbelt A, og så mange penge på at blive kulturby, som måske kunne have blevet brugt på andre gode måder? Ja. Altså, det der med dobbelt A. Altså, det var sådan, det var. Ja. Det med kulturbyen, der er der mange, der tænker på, at kulturbyen er faktisk også noget, der bidrager. Og hvis vi skal have flere borgere i Aarhus, og vi skal have arbejdspladser, så noget af det, som for eksempel nye virksomheder og nye borgere og internationale gæster, de kigger på ved en by, det er, at der er et stærkt og udviklende kulturliv. Og der kan kulturby være med til at brande Aarhus som værende en kulturby. Så det er sådan lidt bagvendt. Så her nu, der kan man sige, der er det rigtig, rigtig mange penge at kaste ud til noget, hvor man ikke er sikker på. Men man ved bare,
at hvis man skal have en ordentlig socialvæsen og have nogle ordentlige borgere, så skal der faktisk være et rigtig stærkt kulturmiljø. Det man også kan sige, det er, at pengene, de kommer fra salg af Brobjergskolen, så kommer de fra staten, og så kommer det fra andre kommuner i Aarhus, og så kommer der rigtig mange penge fra virksomheder. Så Aarhus betaler 100 millioner kroner, og så betales der 200 millioner kroner fra andre ind i Aarhus. Så på den måde er det sådan en win-win. Men det er et godt spørgsmål. Ved du, hvor meget der bliver skåret cirka penge til vores område af handicappede? Jamen det er jo sådan lidt tricky, fordi der bliver faktisk ikke skåret, hvis du ser på området, så bliver der tilført rigtig, rigtig mange penge. Og det er fordi, at vi går ind og bygger en masse nye handicapboliger. Så både på driftssiden, altså det at få tingene til at fungere i daglig praksis, og det at bygge dem, så bliver der tilført rigtig mange millioner kroner. Over 40 millioner kroner de næste 4 år. Omvendt så kan man sige, så tager man jo penge fra Soros og Elmetoften og Smilet og alle de her. Så hvad skal man sige, aktiviteterne, der bliver der skåret, men på bygninger og boliger og botilbud, der er der en væsentlig forøgelse. Så når man lægger det sammen, så kommer der mange flere penge til handicapområdet end før. Nu ligger Hans Halvorsen jo også i sit seneste interview, der lægger han jo også op til, at de handicappede mere skal ud i de såkaldte normale arbejdspladser. Men han tænker jo ikke rigtigt på, at der faktisk er nogle handicappede, der faktisk har transportproblemer. Mm. For det er jo det, vi har oplevet. Vi har oplevet, at der er mange handicappede, der har transportproblemer, som for eksempel Jacob, som ikke selv kan tage til at køre op til transport. Og det bliver jo et problem, hvis for eksempel, at vi kommer ind under FO, som der er lagt op til. Ja, altså nu. Altså, jeg tænker ikke, at det vil være det, der skal afholde Jacob for at komme ind på FO. Der er rigtig mange mennesker med handicap eller med særlige behov, som har svært ved offentlig transport. Som har svært ved at navigere i, at der kommer mennesker ind og ud af en bus, som man ikke ved, om man skal sidde ved siden af. Og om den plads, man plejer at sidde på, er der. Eller hvad hvis man ikke plejer at køre i myldretiden, og så kommer der lige pludselig en børnehave. Så den problemstilling kender jeg godt. Og derfor er det også vigtigt at sikre, at transporten til og fra aktiviteter, at det stadigvæk er sikret. Så det, den problematik, den kender jeg godt. Og når du spørger til det med arbejdet, så tænker jeg, at det gælder dem, der kan, og dem, der har lyst. Og det kan have rigtig meget om at finde virksomheder, som forstår at tage mennesker som jeg ind på en ordentlig, ligeværdig og respektfuld måde. Så jeg synes, at det er de almindelige virksomheder, der har noget at lære. Men tror du så også, at alle de andre aktivitetstilbud, som for eksempel Skogård og Aarhus Nord også skal lukkes på et tidspunkt? Fordi der er jo allerede, den her plan, den skal først stoppe om cirka 3 år, den her nuværende spareplan. Tror du, der er mulighed fare for, at alle aktivitetstilbudene bliver lukket, eller tror du, de bliver samlet på et sted, eller hvad tror du, der sker? Som det ser ud nu, så bedre så Aarhus Kommunes økonomi så ikke. Altså, de bliver dårligere og dårligere, så vi skal lave kommune for færre og færre penge, og der bliver flere og flere mennesker, og der bliver også flere mennesker med handicap. Og det betyder, at vi skal klare os for færre penge, så på den måde har du ret, Thomas. Så har du ret. Men jeg tror, at vi skal gøre tingene på andre måder. Det vil sige, at vi bliver nødt til at arbejde med, at frivillige kræfter er med til at løfte opgaven. I er også frivillige her. Og det tror jeg, at vi er nødt til, ligesom at jeg selv er frivillig andre steder. Altså, jeg træner jo børn i karate, som jeg ikke får noget for. Så når jeg slutter mit interview her, så kører jeg jo ned på min cykel ned i karateklubben, og så har jeg børn og unge. Og det kører jo kun rundt, hvis sådan nogen som mig vil det. Og Smiles internetavis og interviews på den her måde, det fungerer jo kun, hvis I er her. Og det tror jeg, at vi er nødt til at være meget mere af generelt i vores samfund. Hvad synes du så om, at vi er begyndt at få politikerne her efter besparelserne? Jamen, jeg synes, at I skal gribe fat i alle dem, I kan.
Jeg synes, det er utrolig vigtigt, at I yder indflydelse på det, I kan. Og det, at I inviterede mig sidste år til interview, og at jeg vender med f.eks. Jakob på Facebook, jeg tror også, jeg vender med dig, det gør jo, at man får et indblik i, hvordan I lever jeres liv, men også, hvordan jeg lever mit politikerliv. Og det betyder, at det bliver nemmere for mig at træffe beslutninger inde i byrådet, når jeg ved, hvad det er, I står i. Fordi jeg kan ikke tænke mig til, hvad det vil sige at være frivillig på den her. Jeg ved ikke, hvad det vil sige at have de vanskeligheder, I har, eller have det liv, I har. Altså, og hvis I inviterer mig her til et interview, så ser jeg og snakker med jer. Og det betyder, at jeg får et billede af, hvad det er, I har behov for. Og I kan også gøre, ligesom det Thomas jeg fortæller om, at I skriver til politikerne. Og det kan gøre, at vi netop får den dialog om, hvordan vi gør tingene bedst. Så jeg synes, det er en rigtig god idé. Hvad synes du så om, at for eksempel TV2 Østjylland og Aarhus Stiftstidende har lavet nogle artikler med Elmetoften, efter at det er kommet frem, at det måske skal lukkes? Jamen jeg synes, jeg har ikke set det i nyhederne, men jeg har set det i Stiften. Jeg synes, det er et rigtig godt interview, og jeg synes, det er nogle rigtig fine billeder. Jeg synes, I præsenterer jeres problemstillinger rigtig fint. Men jeg skal spare 151 millioner kroner, og det bliver jeg nødt til at gøre på en så blid og fornuftig måde. Og jeg synes faktisk, vi har lavet et godt budget, fordi som på mange måder sikrer, at mennesker med handicap kan få boliger. Og det ved jeg godt, I har jo en bolig, men der findes rigtig mange, som bor andre steder, som har brug for en bolig. Jeg er ked af Elmetoften lukket. Meget ked af det, og også ked af, at I skal skifte lokaler. Men det er et valg, vi bliver nødt til at træffe, at flere under. Forestille sig, at brugerne blev bragt lidt mere på banen, at du så kommer ind og forhandler, kommer med idéer til jer? Det kunne man sagtens forestille sig. Sådan de er med i udvalget af det der udvalgsfasen, eller hvad man kalder det? Jo, det tænker jeg kunne give god mening. Altså sådan, så at man prøver at arbejde med, at I selv var med til at kigge på, hvad for nogle besparelser der kunne være. Ja. Jeg tror ikke, man kan nå det nu. Nej. Men jeg tror godt, man kan nå det næste gang. Inden næste budget, fordi det vil jeg gerne tage med videre til Hans. Ja. Det synes jeg faktisk er, at I er med til at bidrage og tage ansvar. Det synes jeg faktisk er en rigtig god idé. Men hvad laver du så, når du ikke er politiker, altså i din fritid? Altså når man sidder, hvad jeg gør som gruppeformand for den største gruppe, 14 mennesker, med en rådmand som Hans Halvorsson og en rådmand som Christian Myrt, som borgmester, så har man ikke ret meget tid. Men når jeg har tid, så er jeg i min have, og jeg kan godt lide at lave mad, og det slapper rigtig meget af. Ja. Og så dyrker jeg jo karate, som er en form for kampsport, fordi jeg godt... Jeg har det bedst og tænker mig bedst om, hvis det er sådan, jeg bruger min krop. Går du tit ikke på netavis? Jeg kigger tit på det. Og jeg synes, det er nogle rigtig spændende og sjove historier. Og jeg synes, det er nærværende og godt skrevet. Jeg er virkelig imponeret af sådan nogle nærværende artikler, jeg laver. Jeg synes, jeg skulle skrive til en ordinær avis en gang imellem os. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, at de artikler, I bringer, ikke også samtidig kommer ud til... Man kunne jo forestille sig, at man også skrev til Ældrebladet inden for kommunen. Ja. Nogle artikler. Ja, til Vital og de andre. Ja. Ja. Det synes jeg, vi skal overveje. Beboerbladet, de har manglet også tit artikler. Hvad vil der ske, hvis nu for eksempel Smileinternetavis bliver lukket? Ja, det synes jeg, der vil være træls. Ja. Men det er der jo ikke noget, der tyder på den her gang. Vi lukker den ikke den her gang, vi flytter den ind i FN-byen. Ja. Ja. Men hvis den blev lukket, hvad vil der så ske? Så vil kommunen sådan set have lidt en dobbelt moral, kan man sige, fordi vi prøver på at lave et journalistisk arbejde, som rammer
rammer de handicappede og prøver at få de handicappedes ord ud i, ud i lyset. Mm. Men hvis ikke vi har et sted at være, og vi ikke har en social omgangskreds og slappe med sådan noget, og vi går hen og dør, hvad sker der så? Altså, hvad skal der så ske med os? Skal vi så være derhjemme, som vi heller ikke må være? Altså, det er det, jeg tænker. Ja. Hvor mange ansatte er der på jeres? Ja. Vi får snart Vi får måske 7. Ja. Snart 7 her til december. Og hvad er I, flexjob eller? Nej, vi er almindelige, vi er almindelige handicapstilling herude. Ja. Okay. Vi er en del af værkstedet, som ligesom alle de andre er. Ja. Ligesom maskinværkstedet og kantinen det andet sted. Men jeg tænker faktisk, at en del af løsningen på, at det ikke sker, det er jo for eksempel, at I begynder at bidrage til det ordinære også. Altså noget af det, vi snakker meget om, det er jo inklusionen. Det der med at bidrage til et fællesskab, sådan så mennesker med handicap ikke er isoleret fra mennesker uden handicap. Og at mennesker uden handicap også får lov til at være sammen med dem uden handicap. Altså jeg tror, at det bidrager. Det betyder ikke, at I ikke skal have jeres fællesskab, og jeg ikke skal have mit, men at man kan bidrage. Og I har altså bare en anden måde at se verden på, som jeg synes vil gavne os andre at se. Så jeg synes, I skulle skrive nogle artikler, sådan som I mener, at I oplever verden til almindelig. Nu har du næsten lige svaret på det, vi lige spurgte dig om før, men alligevel, hvad synes du om, at handicappede går ud og laver journalistik? Jeg synes, det er fremragende. Hvad synes du om, at de også er i samarbejde med Glæden, som er frivillig her arbejde? Det synes jeg også er godt. Altså, det synes jeg, man skal gøre mere af. Og jeg kunne jo godt tænke mig, at hvis vi mødtes igen om et år, at der så også var nogle nye, der sad her. Fordi vi var jo sammen for et år siden. Og jeg tænker, at det ville være godt, hvis I også kunne få nogle nye til at skrive os. Så, og nogle yngre. Nogle helt unge måske. Der kunne fortælle om, hvordan det var at være helt ung og have et handicap. Hvad tænker I om det? Det kunne være en god idé. Altså, vi har også haft... Vi har jo, da vi var på Café Frederik i sin tid, har vi jo haft prædikanter fra PGU. Ja. Så vi har prøvet det. Ja. Okay. Men Camilla, for lige at vende politikken lidt væk. Du har lidt fritid. Hører du så musik, eller hvad laver du, når du endelig har fri? Jeg hører ikke så meget musik, men hvis jeg hører musik, så hører jeg almindelig dansk pop. Og dansk pop faktisk kan jeg også godt lide. Det dør jeg meget, når jeg... Nu dækker vi for eksempel Sølund, vi har det Sølund Festival de sidste mange år, som er jo en handicap, specielt handicap festival, som også har været truet en åbning. Ja. Hvad synes du om, at vi for eksempel dækker sådan noget? Jeg synes, det er fantastisk. Jeg synes, det er, I tager jo politiske nyheder op, I tager sportsnyheder op, I tager musiknyheder op. Jeg ved ikke, om I anmelder bøger også. Nej, det er mest dem. Jamen, jeg synes, I kommer meget godt omkring, og jeg tror også, det er vigtigt, hvis man skal have nok seere og læsere til det, I laver, at I dækker så bredt. Og Sølund er jo meget, meget stort inden for jeres verden, del af verden. Så det synes jeg faktisk er på sin plads, at I gør det. I gør faktisk dække Sølund. Selvfølgelig gør I det. Har I så VIP-kort? Nej, vi deltager ligesom alle mulige andre presser. Vi søger om at få nogle interviews, og er heldige at få nogle af dem mange gange. Okay. Men det foregår på, at der er lodtrækning, for der er mange, der vil have det samme hver år. Okay. Så det er efter lodtrækningen. Mm. Men har du så en opskrift på et langt og lykkeligt liv? Siger du ikke så gammel? Om jeg har en opskrift på et langt og lykkeligt liv? Jamen jeg tænker, at man bliver nødt til at kigge på hver eneste dag at gøre det, man har lyst. Altså som giver en glæde og giver energi. Man skal ikke vente til i morgen. Man skal ikke gøre ting, som man synes er træls. Man skal gøre de ting, der gør en glad. Og det er, jeg bruger meget tid på politik, og derfor så skal det også gøre en forskel. Og en af de steder, hvor jeg tænker, at det gør en forskel, det er at komme ud og snakke med jer. Og i morges var jeg ude og se et biprojekt nede på havnen, hvor psykisk sårbare udsatte, de kan have med bi at gøre, fordi så kommer de, får de det rare. Og det har været noget ude at se i morges, og det synes jeg giver et langt og lykkeligt liv. Og så det sidste, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad vil du så ønske dig? At finanskrisen stopper. Ja, vil vi sige tak. Ja, tak for det. Selv tak.